Jeg hedder Eske Willerslev, og jeg er evolutionsbiolog. Jeg har lavet den her børnebog om evolution og menneskets historie. Men jeg tror nu også, at forældrene kan lære noget af den her bog. Vidste I for eksempel, at bare for omkring 3.000 år siden, der levede europæere inde i Asien?